til Stå Op. Programmet, hvor jeg ved alt om de publikum, der sidder herinde hos mig i studiet. Lad os se at gå videre. Jeg kunne godt lide at lave ballade, da jeg var dreng. Jeg elskede at give old for dig. Det gjorde man, da jeg gik i skole. Det rigtigt. Så gik man bare hen til en, der havde underbukser på, som de fleste forhåbentlig havde. Men man gik hen til en, så tog man bare hans underbukser, så hævde man bare i dem. Og nu er jeg ikke større end den største fyr. Det var heller ikke, da jeg var lille. Jeg har fået så mange sindssyge old for dig, af dem for 9. Ikke? Altså, jeg har haft dage, hvor jeg bare har haft smagen af bremsespor i munden, altså indtil sidste time, ikke? Heldigvis har jeg sådan nogle underbukser med gylp, så jeg kunne kigge ud. Og i dag, det er jo oplagt i dag, fordi alle unge mennesker, de render rundt med de der coverbukser helt ned omkring knæhæserne, og så underbukserne helt deroppe, ikke? Det er jo ikke svært at give en olfert, den ligger lige til højrebenet nærmest, ikke altså? Det var fandme svært at give mig en olfert, da jeg var knægt. Er du sindssygt i 80'erne, mand? Ens bukser sad helt deroppe. Helt stramt, ikke? Jeg kunne også godt lide at lege krig med vandpistoler. Så giver man sådan, du er død, sprøjt. Jeg havde sådan nogle bitte små vandpistoler, som når man har sprøjtet 3 gange, så skulle den fyldes op igen. Kan I huske dem? Super lorte vandpistoler, ikke? I dag, unge mennesker, de har jo sådan nogle super soakere. Med 10 liter vand i, men du har kraftigt med spule en kat 50 meter hen ad asfalten, mand. Du kan jo slukke mindre skovbrand med dem nærmest, altså. Der er altså kraft på de der sataner. Det er helt vildt, mand. Også, jeg havde sådan en lille pistol med sådan en sugekop-pil-agtig noget. Med, hvor den kunne måske skyde 7 km i timen, den der pil, ikke? Bang! Du er død. I dag, man ser konfirmander, der bare får splattergeværer og paintball-pistoler, ikke? Som jo nærmest skal skyde benet af en voksen mand. Skal vi lege krig? Bang, du er død. Jeg skal lige have mit ben hen i hækken, altså, mand. Jeg kan godt lide splatterpistol, jeg kan godt lide ballade, og jeg kan godt lide sjov ballade. Jeg synes, det er fedt. Og jeg kan faktisk en rigtig sjov historie om en fyr, som havde sådan en splattergevær der. Og det var faktisk 2, der havde et. Og på et tidspunkt, så møder de hinanden ude på motorvejen. Og det er voksne mænd der, de er 30 år, ikke? Og så den ene, han ruller lige vinduet ned. Tager lige sin splatterpistol, fyrer den ind på ruden af den anden, ikke? Og han siger, ja, det er fandme sjovt det her, ikke? Og ruller også lige vinduet ned, ikke? Og så er der bare åben krig. Ude på motorvejen, ikke? 3 kilometer, bang, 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 ikke? Og de overhælder på et tidspunkt en dame, mens de bare ligger i bedste gangsterstil og plaffer hinanden ned, ikke? Og det larmer, hun kan jo ikke høre, om det siger bange, eller om det er en rigtig maskinpistol, hvad fanden der sker. Så hun bliver pisse bange. Så hun ringer til politiet og siger, de skyder på hinanden, hvad fanden gør vi og sådan noget, ikke? De her drenge ved ikke noget om det. De kører bare videre, og så stopper det, fordi den ene han skal op afkørslen, og den anden han skal videre på motorvejen. Så vores hovedperson, som kører på den her afkørsel, han kører videre og lægger pistolen ned på gulvet og tænker ikke mere over det. Indtil der lige pludselig, i bakspejlet, kommer 3 politibiler med fuld udrykning og bare dækker ham op, ikke? En for siden, en foran, bare svinger manden ind i grøften, ikke? Manden kommer stille og roligt ud af sin bil, sådan lidt, hvad fanden er sådan noget... Er det sådan noget fartkontrol, eller... Hvorfor de bare trækker pistolen og siger, læg dig ned! Læg dig ned! Manden må lægge sig ned og kigge ned i asfalten, ikke? Og de dækker ham op og giver ham håndjern på og råber, har du flere våben i bilen? Og der begynder, der falder brækkerne på plads for vores geni her, ikke? Så han begynder bare... Problemet er, at han kan ikke tage det seriøst. Fordi han har jo sit på sit tørre, ikke? Det er jo ikke ulovligt, de her splatterpistoler. Så han begynder bare at grine. Og de render rundt med deres pistoler, ikke? Det er sikkert et sted i Jylland, kunne jeg forestille mig, ikke? De render rundt og føler sig helt vildt tjekket, ikke? Og de kan ikke forstå, at manden griner. Siger de, har du flere våben i bilen? Hvorefter den siger, ja, han skal rumme fyldt med håndgranater. Det var de kraftedeme, så. Det var godt nok, det var sådan nogle plastik nogen. Det var godt nok, det var sådan nogle plastik nogen, ikke? Men altså, der var fyldt med det, ikke? Hvorfor, Søren? Der er nogen, halløjsa! Hej Jesper. Hej. Hvordan går det med dig? Det går sgu godt. Ja? Har du nogen våben på dig nu, eller nej? Det er jo en. Ja, du har en stor pistol, ja. 2 meget små kugler, kunne jeg mærke. Ja, det er nok bare, man rammer ordentligt, ikke? Ja. Hvad fanden laver du? Hvad tænker du på her, mand? Hvad sagde politiet? Blev du anholdt, eller hvad? Nej, jeg endte med at få en undskyldning. Det er bare at tjekke med nummerplader, og så havde jeg jo været
kendt lidt af dem i forvejen. Så det troede den var rapplet totalt. Så. Ja, men det kan være, at vi køber noget hash hernede, eller? Nej, okay, var det fantastisk. Prøv her, det går jo ikke. Nu skal du have en ordentlig gave, sådan, så det ikke bliver misforstået. Nu får du bare sådan en vandpistol der, ikke? Fordi så er man helt sikker på, at det ikke går galt, ikke? Det er super. Jeg kender en meget sjov historie om en fyr, der en dag skulle på toilettet. Og det er jo egentlig fair nok, det gør vi mænd. Vi kan godt lide at gå på toilettet. Altså, kvinder går altid på toilettet 2. Er det ikke rigtigt? De skal altid have en veninde med derud. Ja, der sidder nogen hernede og nikker. Skal du med at tisse? Totalt hyggeligt, kom. Det gider vi mænd altså ikke. Vi vil gerne være derude alene. Vi hader at være derude, når vores kæreste er der, ikke? Står altid og banker på døren. Hallo, hvornår er du færdig? Hvornår kommer du ud? Hvornår skal vi være sammen? Det skal vi, når jeg er færdig med at hive i den her. Gider du lade mig være i fred? Altså, ro tak, ikke? Jeg kan godt lide at læse på toilettet. Sådan er det, så er det sagt. Jeg elsker at læse. Alt, hvad jeg ved om 2. verdenskrig, det er klaret, mens jeg har haft tynd mave. Du har set. Jeg lovede, hvis man tog alle skoler og byttede deres stol ud med lokummer, så blev der læst op på lektien. Det kan jeg love dig for. Det er super fedt, mand. Vi finder ro derude. Vi finder sikkerhed. Vi kan tænke. Vi kan hive banditten. Vi kan læse avisen. Gerne på samme tid. Vi er skide glade, altså. Jeg synes, det er super fedt. Det kan godt lide det. Jeg kan faktisk rigtig sjovt stå om en fyr, der kommer hjem fra arbejde. Han er helt vildt træt. Og han skal have en lille lur. Og det er jo, hvad fanden gør man, når man skal have en lur? Man skal lige en tur på toilettet, og det skal han med fyren også. Og han sætter sig derud. Og det bliver grint meget godt hernede, gør det ikke det? Ja. Kan vide, hvad fanden det er, jeg snakker om, mand. Men han kommer ud og sætter sig på det her toilet, og så går han fuldstændig kold. Og han har ligesom leveret, hvad han skulle, ikke? Så han sidder bare der, bukser ned omkring, og så bare... Og så vågner han, ved at han bare kan høre, der bliver sat nøgle i døren, og døren bliver åbnet, og han kan bare høre kæresten sige, halløj, så er jeg hjemme! Så han får jo et monster chok, ikke? Så han sådan nærmest hopper op, men hans ben, de sover. Så han hopper, og så vælter han bare ned. Og så ligger han lige så langt han er, med bukserne sådan nede omkring, og slikker og slår på hans ben. Og så kom nu, virk for satan, virk, mand, ikke? Og kæresten, og hun hører bare det her kæmpe bump, ikke? Så hun siger, er der sket noget? Lad være med at komme ind! Lad være med at komme ind! Og det kan man jo ikke sige til en kvinde, fordi hvad er det første, hun så gør? Det er bare at sparke døren ind nærmest, ikke? Så hun kommer ind, og så ser hun bare hendes kæreste ligge og slå på benene og siger, kom nu, virk nu, helt nøgen, bukser ned omkring anklerne, små patroner i lokummet nærmest, ikke? Og hun ved jo altså ikke, om hun skal grine eller græde. Hun vælger så heldigvis at gøre det først. Hun begynder bare at grine. Og virkelig god stil, fordi hun siger stille og roligt til kæresten, prøv at her. Vi gør det 2 ting. Det er enten så får du lov til at fortælle først til vores venner, fordi ellers så gør jeg det simpelthen. Og det er jo ikke nogen hemmelighed, hvad fanden det er, vi snakker om, vel? Hej med dig. Hej. Det er Thomas. Yes. Hvorfor låser du ikke døren, når du går på toilettet? Jamen, nu er jeg jo mig selv, så jeg kunne jo bare gøre, hvad jeg ville jo, da jeg kom hjem på arbejde. Tage en slapper jo. Det gjorde du også. Ja, det. Ja. Jeg ved det går ikke, mand. Du bliver enten skal låse din dør, eller også så kan du have en ordentlig lås. Og derfor så har jeg en lille gave til dig. Er du klar? Yes. Nu får du en kæmpe lås, så det aldrig kommer til at ske igen. Sådan der. Så er du så fedt på. Giv lige stor hånd. Var det god historie? Ja. Det er godt. Ved I hvad, I kan godt slappe af resten af nu, fordi vi er færdige for i aften. Det var en stor fornøjelse at fortælle jer alle de her historier. Jeg håber, I synes, det var sjovt. Ha' en rigtig god aften. Vi ses en anden dag. Tak for det.